Hej alle sammen. Her er vi i gang med at lave en spaghetti bolognese. Vi har skåret noget løg og noget hvidløg og startet det i noget olie. Og bagefter tilsætter vi noget hakkekød. Nu har vi valgt oksekød. Det synes jeg smager bedst. Det synes familien også. Og derfor steger vi det lige sådan godt og grundigt, sådan, så det ikke... altså vi vender det imens, så alt bliver stegt ordentligt, ikke? Og så har vi købt sådan noget her i Netto. Den hedder Passata. Der er 680 gram. Der er også godt til sådan noget spaghetti og bolognese. Og så bruger jeg også som regel sådan nogle grossede flåede tomater, kan vi kalde det, ikke? Og så vi husker at tilsætte krydderier og så videre, men det kommer vi til. Så vi så har startet kødet ordentligt, det er så stegt. Kan I se det? Det har fået en fin farve. Så skal vi tilsætte nogle krydderier. Som I kan se her, starter vi med sådan noget gult krydderi, det hedder Vegeta. Og det kan man bruge til alt. Jeg vil jo også bruge det til spaghetti, det synes jeg giver en god smag. Vi giver det 2 teskeer. Når vi så har tilføjet Vegetaen, så blander vi det lige rundt i kødet. Så smagen kommer rundt over det hele, ikke, kan man sige. Nå, men så har jeg også brug for noget sort peber. Her er mit krydderiskab, der er lidt forskelligt, og så har jeg noget Lipton-te. Ja, den er rigtig god. Det er lemon macaron. Den er meget god. Men vi skal putte noget sort peber i spaghettien. Vi starter med en teske. Fordi hvis der er børn, der skal spise mad, så er det ikke så godt, at det er så stærkt og grødet. Men det skal selvfølgelig have en god smag. Derfor har jeg også tilføjet noget hvidløg, så det giver ekstra smag. Jeg tror, vi tager en ekstra teske af det her sorte peber. Det er købt i Aldi. Det er stødt, og der er 50 gram i. Selvom der er 50 gram i, så rækker det meget. Altså man kan bruge det i måske 2-3 måneder. Ja. Tilføjer det lige til kødet her. Så tilføjer vi den her passata, som jeg lige talte om før. Når vi så har tilføjet den, drejer vi lige lidt rundt her, så det bliver godt blandet her i sovsen. Jeg plejer som regel, fordi der er noget ekstra sovs her, så tilføjer jeg lidt vand i flasken. Og så hælder vi det som sagt i. Sådan. Jeg tror, vi skal tilføje lidt sådan noget rød peber her.
pollo. Accia paluche.